Så melder vi klar med første deltager, standardklasse 3. Frederik Pedersen, Danmarksmester anår 2010, 11, 12 og 13 på nakken af John Deere 4440. Just Mikkelsen holder klar med Fiat 1580'er. Det er selvfølgelig Velde Peter. Vi prøver igen med Michael Just Mikkelsen og Velde Peter. Grøn flag vifter vi til for TV20'eren Nikolaj Ringgaard. Vi prøver det var endnu gang. Nikolaj Ringgaard for TV20'eren. Så kigger vi nærmere på start nummer 43. Den forsvarende Danmarksmester Frank Christensen. Publikum smid i varm klapsalve afsted efter Frank Christensen. Sådan kan man sgu det på nakken. Endnu gang melder vi klar med Fiat 1580'er. Denne gang start 44. Jeff Wind. Ja, man må skulle sige, der var en af nogle af de her gode gamle skamtunede Fiatter. Endnu gang 100 meter. Holger Christensen, start nummer 45. Fiat 160-90'er. Ja, for dalen, farmand, hold det bare, vi skal bruge stedet endnu. Vi har mange flere traktorer, vi skal sætte afsted. Og hey, det er det første gennemløb, så mangler vi altså bare 2 deltagere, nemlig Frederik Jørgensen og Himmelhunden, som den sidste her i gruppen, og så ellers Frederik Pedersen, der lige skal ind og have hans første gældende træk i hus. Frederik Jørgensen, start nummer 46. Og det skal vi for Frederik Pedersen, John Deere 4440.
andet forsøg afsted til Nikolaj Ringgaard og hans Ford TV20. Vi klar med en deltager fra standardklasse 3. Det er Poloffen, og det er Michael Just Mikkelsen, Fiat 1580'er. Så melder vi klar med Frank Christensen, Il Tempo Gigante. Så melder vi klar med Jeff Wind, nede i startområdet. Fiat 1580'er, start nummer 44. Fiat 160 90'er. Så er vi klar med Danmarksmester anno 2010, 11, 12 og 13. Det er start nummer 40. Frederik Pedersen, hans John Deere, 4440. Den næste deltager i Poloffen.